Vi skal bruge den næste lille time på at høre om nogle af de projekter, bibliotekerne arbejder med. Det er under overskriften Trendspotting. Jeg hedder Jacob Heide, og jeg er leder af Københavns Hovedbibliotek, og jeg har fået lov at præsentere de her projekter. De kommer sådan set selv op og fortæller lidt om, hvad det er, de arbejder med. Trendspotting kunne godt indikere, at vi nu får mulighed for at fortælle, hvilke trends der sådan er på bibliotekerne. Det synes jeg faktisk er meget svært lige at med få ord redegøre for. Det man kan sige er, at den overordnede trend, det er meget stor opfindsomhed og innovation. Danmarks Biblioteksforening og Københavns Biblioteker har i fællesskab udvalgt tre projekter, der kan komme herop og præsentere deres resultater og deres tilgang til arbejdet med innovation og opfindsomhed ude i kommunerne. Vi har fået 15 forslag til Trendspotting, og vi har altså kun udvalgt de her tre, men der er mulighed for at besøge mange af projekterne her udenfor, og det synes jeg, I skal tage at gøre, måske her i frokostpausen lige bagefter. De tre projekter, der er udvalgt her til præsentationen, det er Laboratoriet for Innovation og Kreativitet fra Ballerup. Så er det Litteraturen finder sted, som er et samarbejde mellem litteratursiden, Aarhus Kommunes biblioteker og Roskilde biblioteker. Og så er det brug biblioteket ved din smartphone fra Silkeborg biblioteker. Det man kan sige, der er måske ikke sådan en fællesnævner for projekterne, men man kan sige, at et af projekterne arbejder på en helt ny måde med en meget vigtig målgruppe for bibliotekerne, børn og unge. Et af projekterne arbejder med bibliotekerne på mobile platforme, det digitale. Det er også meget vigtigt indsatsområde. Og så kan man sige, at litteraturen finder sted, griber fat i bibliotekets litteraturformidling og prøver at nytænke den fuldstændigt. Meget spændende. Men det vi skal høre fra først, det er Ballerup Bibliotek, Laboratoriet for Innovation og Kreativitet. Og det er Thomas og Julie, der vil fortælle mere om det. Værsgo. Tak. Først og fremmest tak, fordi vi måtte komme. Hvem er vi? Det er Julie, og det er mig, der er Thomas. Så har vi fået det på plads. Hvad er inspirationen og forløberen til det her projekt, vi har sat i gang her? Det startede faktisk for nogle år siden, hvor vi havde en masse børn gående rundt, som kom og spurgte os med nogle lidt mærkelige ting. De kom hen og så sagde, at jeg har nogle problemer med matematik. Og så tænkte vi, når vi sad som bibliotekar bag bordet, jamen så skal du have en matematikbog. Men det var sådan set ikke det, de ville have. De ville sådan set godt have hjælp med den her opgave, de havde fået i matematik. Så allerede dengang, og det gjorde vi jo helt andet, så gik vi jo i gang med at organisere det her lektiehjælp, hvor vi fik organiseret alle de her frivillige mennesker, der kunne komme og hjælpe børnene med at lave deres lektier. Det var en kæmpe succes. Det kører parallelt, selvom folkeskolerne jo også har deres lektiehjælp. Så kommer der nogle børn nede hos os, som ikke er de samme, der benytter sig af det tilbud, som skolerne giver. Om det er fordi, de er de samme lærere, der måske har et dårligt forhold til, der underviser på skolen, der har lektiehjælp, det er ikke til at sige. Eller om det er fordi, de er bedre føler sig til rette, når de gør det alene. Det kan være noget andet. De kommer i hvert fald til os, og vi supplerer faktisk folkeskolen her ved at gå ind og lave det. Så vi har et godt tilbud. Hvis nu er Christine, hun havde været her, Anturini, så sagde vi, at lave partnerskaber om lektiehjælp. Vi kan organisere det frivilligt. Vi har viden ved hånden, og vi har fantastiske medarbejdere. Vi har nogle fantastiske lokaliteter de fleste steder. Og så pludselig har lærerne måske de der 1-14 timers ekstra alt efter regnemetode, og så har vi sådan set måske løst noget af de der problemer. Det var sådan en sidebemærkning. Men vi har mere til. Vi oplevede et ret stort gruppe børn, som kom ned på biblioteket og gerne ville vide noget mere og gerne ville prøve noget mere. Og det, den bold prøvede vi sådan at gribe lidt. De børn interesserer sig nødvendigvis ikke for sport eller musik, som er de typiske fritidstilbud, der er i kommunen. Så dem tænkte vi, dem vil vi gerne lege med, dem vil vi gerne lave noget for. Så det har vi gjort. Nu skal I se en lille video. Kort lige at opsummere, så er
Laboratoriet for Innovation og Kreativitet, et fysisk rum på biblioteket, som ligger lige i forlængelse af vores børnebibliotek. Man kan faktisk se ind i det, når man er i børnebiblioteket. Og det er efter skoletid. Et enkelt forløb har været om aftenen, og det er cirka 50 kvadratmeter rum. Der er meget fleksible møbler i, så man kan tage alting ud, og man kan tage alting ind i det. Og så har vi selvfølgelig de nyeste faciliteter af et smartboard, så alt burde næsten kunne lade sig gøre derinde. I fangede godt, at moren havde taget drengen til at få en time tidligere fri hver torsdag i 8 uger for at gå til gyserfilmet på biblioteket. Det eneste er, at børnene skal bo i Ballerup for at være med. Skal vi tage de positive ting først. Hvad lykkes? Alle holdene er blevet fuldt booket. Vi har haft ventelister til alt. Og så fik jeg faktisk lige talt efter, da jeg kom hjem, så er det 11 forskellige skoler, 14 forskellige skoler, der har deltaget. Nogle, de fleste i kommunen selvfølgelig, men også nogle ude for kommunen. Mange af børnene, det var også det, vi oplevede, da de kom til os først, var måske lidt alene med deres interesse. Og det vil sige, at da vi har bedt alle børnene om at udfylde nogle sedler om, hvilke skoler de kommer fra, hvor de har set projektet henne, altså de læste i vores lokalavis, har de set det nede i biblioteket, har de hørt fra det fra en ven eller deres forældre, der er kommet med tilbud til dem. Og det vil sige, at rigtig mange børn er faktisk mødt op, uden at kende nogen i forvejen. Og det synes vi er et ret stort succeskriterie, for det betyder, at man faktisk har lyst til at gå til en aktivitet, også selvom man ikke har en ven eller en veninde med. Så er det egentlig projektet og det, man brænder for at lave, der er det vigtigste. Vi har knyttet nogle venskaber på tværs af køn og alder, og det er altid en rigtig god idé. Og så er der nogle børn, som vi ikke har set før på biblioteket, som nu benytter os, netop fordi rummet er fysisk på biblioteket, så er der nogle ikke-brugere, der er kommet ind ad den vej. Det er jo en bonus også. Og ikke mindst så har forældrene virkelig, virkelig, virkelig været begejstrede og bakket fuldt op. Faktisk er nogle forældre været så begejstrede, at de har tilbudt at sponsorere nogle forløb på sigt. Så det arbejder vi lidt med stadig. Selvfølgelig er der også nogle ting, der ikke er lykkes, eller ikke er lykkes. Der er i hvert fald mange udfordringer ved det stadig. Lidt naivt havde vi sådan en forestilling om, at de her partnerskaber ville vælte ind. Det er desværre ikke rigtig været et tilfælde. Det er meget, meget svært at komme igennem til private virksomheder, også selvom vi er gået af vores ledervej til deres ledervej. Så der er stadig et stykke arbejde nu. Vi har ikke helt fundet modellen, men vi arbejder i hvert fald stadig hårdt på det. Hvad der har været lidt mystisk for os, det har faktisk været, at selv i offentlige regi har det været ret svært at komme igennem. Vi taler jo meget om samarbejde, men det skal i hvert fald så herfra lyde, at det er ikke os, der er stopklodsen for, at det offentlige ikke vil samarbejde med os. Det kræver en del ressourcer at lave, men til gengæld synes vi, at udbyttet har været helt fantastisk. Vi har haft, altså, det har virkelig, virkelig været sjovt at lave. En ting er, at vi har fået nogle børn, der har fået nogle unikke oplevelser. Men den måde, vi har bygget projektet op på, den måde, vi har arbejdet med det på, har faktisk givet os selv en masse nye kompetencer, som vi ikke havde regnet med, vi fik fra start. Så det er også en kæmpe bonus. Men måske er den allerstørste udfordring for os i virkeligheden, at vi ikke nogen automatisk bliver tænkt ind i de tiltag, der bliver lavet. Vi synes, vi kan så meget som bibliotek, men vi er åbenbart ikke altid den oplagte sparringspartner eller samarbejdspartner. Det vil måske betyde, at vi ikke er synlige nok. Vi er i hvert fald her i dag. Så noget har vi da fået lov til at komme ud med. Men hvis man virkelig skal tænke det rigtig stort, det her, så vil prikken over i det for os være, hvis... Torsdag aften, Breaking News på TV2. Gennembrud forhandlingerne, partnerskabet mellem bibliotekerne, pædagogerne og folkeskolen for forledelse at falde på plads. Børnene er vundet. Ja, tusind tak. Som en lille anerkendelse får jeg her en blomst og en bog. Skal jeg ikke tage mig den her? Skål. Giv mig her. Næste levende billede er Morten Dorte fra Roskilde Bibliotekerne og Aarhus Kommunes Biblioteker, som vil fortælle om litteraturen finder sted. Værsgo.
kommer mere senere. Det gør bare lige klar. Jeg skal fortælle om projektet Litteraturen finder sted, om performance-litteraturen i bibliotekerne. Og Martin Campostrini er for os i bibliotekerne, og han fortsætter med blandt andet at sige noget om digital litteratur. I den aktuelle debat om litteraturens vilkår og folkebibliotekernes fremtid, den jo også diskuteres, da e-bogens hastige fremvækst i Danmark og papirbogens mulige død, jo som bekendt noget af det, debattøren forholder sig rigtig meget til. I projektet Litteraturen finder sted, der fokuserer vi ikke på, om mediet er papir eller e-bog, men tager udgangspunkt i selve indholdet i litteraturen, og i, at litteraturen altid finder et sted, og faktisk ofte og ofte et sted uden for bogen, f.eks. på app til iPad'en, som performance på scenen eller som litterær installation. Ja, det kan faktisk være så finurligt, at f.eks. novelle i en bog udfolder sig på en ny måde på nettet som digital litteratur, indgår ind i installation, bliver udgangspunkt for en net litterær performance på biblioteket, at denne performance optages og får videreformidles på nettet eller på skærm på biblioteket, og nu i forbindelse med et litterært tema. Litteraturen bevæger sig altså uden for den traditionelle bog, og den blander sig med de andre kunstformer, sådan som det har været tilfældet med billedkunsten siden 80'erne. Litteraturen udvider sit felt. Det er en spændende tendens i samtidslitteraturen, som mange af vores forfattere er optaget af, og nævnes kan Ursula K. Olsen, Merete Pryds Helle, Jens Blendstrup, Lars Skinnebak, Peter Laugesen, Ine Tind og Morten Søndergaard. Projektet Litteraturen finder sted af et samarbejde mellem Roskilde Bibliotekerne, Aarhus Kommunes Biblioteker og Litteratursiden.dk. Vi har igennem et par år arbejdet på at indhente eller at indkredse litteraturen uden for den traditionelle bog, og hovedfokus er på digital litteratur og performance litteratur. Men først og fremmest så har vi haft blikket stift rettet mod at finde frem til, hvordan denne litteratur skal formidles. Og vi har derfor i iscenesat en række arrangementer og initiativer uden for bibliotekerne og med mange deltagere. Folkebibliotekerne er den helt centrale litteraturformidlingsinstitution, som når dele af samtidslitteraturen skifter har, og forfatterne insisterer på at nå, om så må sige, læserne på nye måder, så det er vores opgave at forholde os til det og udvikle vores formidling. Men udfordringen det har været at indfange den her litteratur, for vi støder ikke på den i lektørudtagelserne, heller ikke i dagbladsanmeldelsen, og der findes ikke nogen samlede arkiver. I både Roskilde og Aarhus har vi gennem efterhånden flere år udviklet samarbejde med det lokale litterære miljø og med litterære aktører på landsplan. Og det inkluderer også forfatterne, som har været glade for at samarbejde med os, og vi har fået meget ny viden. I løbet af projektet der har litteraturen i det udvidede felt foldet sig mere og mere ud. I for eksempel Christen Jungersens seneste bog, der understreger og udvider fotos teksten. Og i den amerikanske Jennifer Egan's tæskehold bakker på, udgør et PowerPoint-show en fjerdedel af den litterære tekst. Yngre forfatter er naturligvis en del af hele denne udvikling, og i modsætning til stjernerne i X-Factor, kan mange af dem synge og er i kontakt med et ung litteraturinteresseret publikum. Det er nemlig også karakteristisk for den her litteratur uden for bogen, at den interagerer med publikum, og på den måde kan formidlingen af den være med til at udvikle vores traditionelle litteraturformidling. Kommer der et lydklip her? Jeg er træt af den danske oplæsning, forseret helt tæt på mikrofonen, aggressivt helst, jeg har bedst at slyngende sig omkring talemåder, ord, der gentages hele tiden, to skridt frem og ind tilbage, inspireret af beat, at beat må jeg læse op på, hælder op punktum, og gerne trække den kommende sætningsgrundlede udsagn to år i den foregående, som om teksten er så vidunderligt flydende, som skal forestille, at den er så rytmisk, så appellerende. Litteratur, der ligner litteratur, er det ikke. Jeg vil vende tilbage til den danske oplæsning, forseret helt tæt på mikrofonen, aggressivt. Jeg er træt af den danske oplæsning, forseret. Jeg vil vende tilbage til Pablo Ambias, men først lidt generelt omkring performance-litteratur, som vi har beskæftiget os med i Aarhus. Det fokus, som
Altså den litterære performance, den har gennem en årrække tiltrukket et stort publikum på scener i de store byer især, og i forbindelse med de her mange litteraturfestivaler, som efterhånden er i Danmark. Live-litteratur er hot, og hører naturligvis også hjemme på biblioteket. At litteraturen er mundtlig, det er just ikke noget nyt, men at det nu vender frem, kan sagtens være en reaktion på den omfattende kommunikation via de sociale medier. Hvorfor bruger vi betegnelsen performance-litteratur i stedet for stille og ret oplæsning? Det gør vi for at understrege det performative aspekt. Performance handler om det, fremførelsen gør ved teksten og ved publikum. Ikke sjældent skaber en litterær performance et helt nyt værk, og publikum oplever digtet, novellen eller romanen på en ny måde, og gode performance-arrangementer skaber en særlig intensitet, og publikum rammes. Scenen er sat på Lynfabrikken i Aarhus, hvor der cirka en gang om måneden er tre forfattere på scenen, og de fleste gode forfattere har været der i forbindelse med nyudgivelser og ofte sammen med nye talenter. Der er altid fuldt hus med cirka 100 mennesker, og de lange pauser indgår som en vigtig del, hvor mindst halvdelen går op på taget og ryger. Denne aften er blandt andet forfatteren Carl Ulland Pias på scenen med nogle ikke publicerede digte. I digtene sætter forfatteren i den grad sig selv på spil. Han fremstår nærmest forpjusket, og stemmen er usikker. Men digtene leveres i den grad, og bagefter oppe på taget hersker der i begyndelsen stilhed. Anden scene med Pablo Lombias foregår i litteraturstedet på Åby Bibliotek i Aarhus, med en udstilling om aktivistiske udgivelsesstrategier som ramme. I forbindelse med performance-litteraturen har vi i projektet arbejdet rigtig med at skabe kontekster i form af nogle større udstillinger. Det skaber interesse for litteraturen og nye forståelser, og så er det også med til at løfte forfattere og publikum op på scenen. Pablo Lombias digte er på Knausgårds vis faktisk aktivistiske. Scenen er sat. Denne gang der er digtene udgivet i en meget smukke bog, Montelema. Den består af 400 digte i sonetform, og tro det eller ej, det er en page runner om et kriseforløb. Rektoren for forfatterskolen tager lige bestik af publikum, der er fortrinsvis ung, og beder om lov til at ændre det aftalte forløb, der mest skulle have været performance. Der veksles mellem forfatterens svære overvejelser om udgivelse af bogen, hans syn på litteratur og meget, meget stærke oplæsninger. Det bliver en særlig aften, der griber publikum. I tredje scene gæster Lambias et litteraturkursus og ny litteratur på Silkeborg Højskole sidste sommer. Halvdelen af deltagerne er kvinder over 50, og halvdelen er mænd under 30. Montelema er læst af alle, og kvinderne bruger dage på at snakke om det nu er selvbiografisk. Pablo Amir serverer denne gang nærmest en skuespilagtig præsentation, meget langt fra den første 20 på Lynfabrikken. Deltagerne har fået en stor oplevelse. Alt tale om det selvbiografiske er forstummet, for det er jo bare litteratur. Og hvor går grænsen egentlig mellem virkelighed og fiktion? Som led i projektet har vi lydoptaget og videooptaget mange arrangementerne, og vi har formidlet på litteratursiden. For eksempel har de aktuelt et tema i det her regi. Vi har formidlet på vores hjemmeside netlitteratur.dk og på vores Aarhus Kommunes Biblioteker side. Der under projektet skabt flere nye værker, der burde kanoniseres for bedre at kunne indgå i bibliotekernes formidling eller indgå i et arkiv. Arbejdet med litteraturen finder sted har været med til at sætte vores faglighed i forbindelse med vores litteraturkendskab i spil på nye måder, og de eksterne samarbejde, vi har haft, har været meget berigende for vores formidling. Så er det min tur. Jeg starter lige en film. Der var lidt snart lidt om bobler tidligere i dag. Man kan sige, på litteraturens felt kan man snakke om en krimibobbel. Alt handler om krimier. Og alt... Det er bare en teaser igen. Al litteratur, der ikke er krimi, bliver tilset på som mærkeligt eller smalt. Så der er en boble, vi gerne vil prække hul i. Og det behøver ikke at være sådan. Så nu kommer filmen fra Roskilde Festival. Thank you.
verden. Næste step, vi må gå til. Jeg skruer ned og lader bare filmen køre. Det her var Poetry Hall på Roskilde Festival, som hvor projektet var ude 2 år i træk og fyldte en halv op med litteraturformidling. Vi indrettede den her store hal med interaktive litteraturformer. Vi lavede poesibanko, havde performance, og vi har også en masse bøger med, som stadig er meget populære. Og det her rum lykkedes rigtig godt som et pusterum for alle deltagerne på Roskilde Festival. Jeg skal måske lige sige, at digital litteratur i det her projekt er ikke e-bøger, men er litteraturformer, som bruger teknologien kreativt og som udnytter de muligheder, der er i det digitale til at lave litteratur. Den form for litteratur kan være ret besværlig, fordi man kan ikke sætte et digitalt værk op på en hylde, det er lidt svært at låne det ud osv. Så det er en udfordring for biblioteket, når der opstår de her nye litteraturformer. Men det, som den her film viste, det var, at det er også et område, der er fyldt med muligheder. For den her litteratur, så kan vi gå ud og fylde rummet op, vi kan lave installationer, vi kan overraske, vi kan i det hele taget bruge det fysiske rum på helt nye måder. Et eksempel fra Roskilde Festival. Det fremgik også af filmen, og I kan se det herude bagefter. Vi lavede et interaktivt værk, som vi kaldte Blæk, som består af en skærm, 3 bøger med sensorer i, og en printer. Med de her sensorer i bøgerne kan man lege med nogle sætninger, som man så kan bruge til at lave et helt digt, som så kommer ud som en bong, man kan tage med hjem. Den her poesimaskine, som vi lavede sammen med nogle forskere, sammen med forfattere og lyddesignere og en masse andre folk, den kørte uafbrudt på festivalen. En af fordelene ved den her form for litteratur, fordi det er det, vi kalder det, det er, at man kan være 3 om det, man kan kommunikere med hinanden, mens det bliver en social aktivitet i rummet at læse, lave litteratur. Maskinen på Roskilde Festivalen kørte uafbrudt, og den genererede over 1000 digte. Og hvornår har et bibliotek sidst fået 1000 mennesker til at interessere sig for digte? Det gjorde de altså der. Og vi har regnet ud, at 1000 digte betyder faktisk, at folk brugte maskinen, nærmest stod i kø til den i en tid. Så midt i myldret af musik- og festivalstemning, så lykkedes det at få folk til at stoppe op og interessere sig for litteratur. Den her maskine skulle opfylde flere mål. Det skulle den bringe det digitale ud i rummet, så det blev fysisk konkret. Det skulle også skabe et møde mellem ny litteratur og brugerne. Den skulle også vise nogle af grundprincipperne i digital litteratur, som går på noget med leg, noget med, at brugeren skal være aktiv. Og så skulle den også bare vise, at litteratur findes ikke kun i bøgerne, den kan komme i rigtig mange forskellige former. Og meget af det synes vi lykkedes rigtig godt. Og vi har det her et eksempel, vi kan ikke fortælle om alt, men der har været mange forskellige undervejs i de 2 år, vi har været i gang. Digital litteratur, det er en samtidslitteratur, og den kan skifte retning, der sker hele tiden nye ting. Det udfordrer os, men det giver også nogle muligheder. Og noget af det, vi har opdaget her i projektet, er, at hele det her område, performance-litteratur, litteratur i nye medier og hvad det ellers hedder alt sammen, det er et område, som biblioteket kan være med til at udvikle, og hvor vi kan udvikle os sammen med det. Det er et område, hvor vi som institution har noget særligt at byde ind med. Hvor vi i mange andre sammenhænge er dem, der prøver at hænge på og halter efter de andre, prøver at være med i udviklingen,
så er der rent faktisk et område, hvor vi kan gå ind og være definerende og være dem, der er fornyerne. Så ja, man kan sige, at digital litteratur, performance osv., det er bibliotekets domæne, hvis vi vil, at det skal være det. Ja, jeg kan se, måske trækker op til, hvis vi skal være færdige, men ja, vi mener generelt, at man mere aktivt skal formidle den her litteratur online, f.eks. på litteratursiden, som det sker nu, at man laver arkiver for det, og også at man fysisk gør plads i bibliotekerne til nye eksperimenter, at man går med på lejren, at man inviterer forfatterne ind og prøver at være med til at realisere nogle af deres gode idéer, og at man bruger nogle penge også på, at vi er klar udstyrsmæssigt, pladsmæssigt osv. på bibliotekerne til at håndtere de her nye udviklinger. For dem, der er nysgerrige her til allersidst, så som nævnt, litteratursiden kører et tema, hvis man vil vide mere. Vi har også en blog, der hedder netlitteratur.dk. Og så den 20. marts har vi en konference om emnet i Aarhus, hvor vi håber, at så mange som muligt vil melde sig til. Det foregår på centralbibliotek.dk, og det sidste dag i morgen. Ved den lejlighed udgiver vi et idékatalog, hvor vi kommer med forskellige forslag inden for området, og vi udgiver også en CD med nogle af de bedste værker, vi støtter på undervejs i projektet. Så tak. Ja, mange tak til Morten og Dorte. Martin. Martin, ja. Det må man også. Så får du lige ham blomsterne. Så får du blomsterne. Jeg vil også sige, at det er lidt retro med en bog her. Nu skal jeg have den forfatter. Men værsgo. Tak. Giv den her. Ja. Næste levende billede er Mogens fra Silkeborg Bibliotekerne, der skal fortælle om, hvordan man kan bruge biblioteket via sin smartphone. Værsgo til dig. Tak skal du have. Jeg skal lige finde mine slides her. Og jeg lover, at jeg spiller ikke høj musik. Jeg er bibliotekar, og jeg arbejder i udviklingsgruppen på Silkeborg Bibliotek, og vil gerne præsentere jer for de to mobile projekter, som er nævnt deroppe, nemlig de mobile lånekort, som vi faktisk satte i drift her for 10-14 dage siden, og det næste projekt, der hedder mikrobetaling, BibPay, som kommer i gang forhåbentlig her lige efter sommerferien. Begge projekter er støttet af Kulturstyrelsen. Vi har fået penge fra udviklingspuljen til det mobile lånekort. Vi har fået penge fra overbygningspuljen til mikrobetalingen, som vi i øvrigt laver sammen med Herning Bibliotekeren. Og så vil jeg da lige nævne, at vi selvfølgelig har vores generelle biblioteks-app, som I kan finde i diverse apps, der også er Google Play. Og vi har også jeg har en god kollega, Jørgen Bæk, der har en ny app på vej i samarbejde med blandt andet Fælles Gavebog, der handler om at lave gamificeret biblioteksintroduktion. Altså hvor man igennem spil og præmier bliver klog på, hvad biblioteket handler om. Den kommer forhåbentlig her i næste uge ud i App Store og kan hentes gratis. Dengang vi jo lavede det første selvbetjente bibliotek ude i Gjern, havde vi en idé om, hvordan kan vi kende vores bibliotekslånere, så de automatisk kunne lukke sig ind på biblioteket. Vi har overvejet forskellige løsningsmuligheder, men de der tags kunne vi ikke rigtig kommunikere med, selvom de så fancy ud, kunne vi godt give folk noget, der identificerede dem som biblioteksbrugere, men de var ikke holdbare. Til gengæld så fandt vi jo ud af, at 65% af vores brugere i dag, de har en smartphone, og statistikken på det går sådan her. Og smartphonen er vi jo i stand til at kommunikere med.
Så selvfølgelig var det smartphone, vi ville introducere som det digitale lånekort. Den har alle på sig døgnet rundt. Selv mine små børnebørn og børn, de sover med den om natten. De tager den med sig om morgenen, de har den med i skole, de har den altid med på biblioteket, og de har den med sig hele døgnet igennem, fordi de kommunikerer med deres kammerater på den. Så dengang, da vi så startede projektet ud, var det egentlig meningen, at vi ville primært bruge det her mobile lånekort på vores selvbetjente åbne biblioteker. Men vi fandt så hurtigt ud af, da vi også lige har åbnet vores hovedbibliotek i Silkeborg klokken fra 8 til 10 om morgenen, som selvbetjening også, så var det smart, at man også kunne bruge telefonen som lånekort, når man nu stod der om morgenen, fordi personalet kommer først på klokken 10, så kunne man stå og identificere sig med sin mobiltelefon, låne de ting, man gerne vil låne, gå ud af biblioteket igen. Så i dag har vi allerede installeret mobillånekortet på alle vores udlånsstationer også. Og det fungerer på den måde. Det er ikke raketvidenskab, det her. Det fungerer på den måde, at man går ind på den URL, der hedder lånekort.dk. Så går man ind og identificerer sig med CPR-nummer. Man skriver sin PIN-kode, som man jo bruger på biblioteket i forvejen, når man reserverer og låner. Og så vil applikationen gå ned og tjekke ind i bibliotekets låneregister, at man er låner på biblioteket, og at man er OK-låner, man har lov til at låne. Så får man et lånekort tilbage på sin mobiltelefon, og kan så gemme en genvej eller gemme et billede af kortet på telefonen, kalder det frem, når man skal bruge det på biblioteket. Man har også mulighed for, som I kan se, der står skift bruger deroppe, man har mulighed for at hente ungernes kort ned på telefonen også, og gemme det på telefonen, så man faktisk kan have hele familiens lånekort liggende på den samme telefon, hvis man skal ned og hente bøger til børnene, som de har haft reserveret. Så skal man jo bruge deres kort for at få lov til at tage dem på hylderne og tage dem med hjem. Men det kan man gøre på den her måde også. Og så kan man selvfølgelig gøre det som et supplement til, at man i forvejen kan bruge sit lånekort eller sundhedskort også, når man skal låne på biblioteket. Vi fandt også ud af, at som sagt, starten på det her var ret vigtigt at gøre noget ved, fordi vi har jo åbent på Tem og Gjern biblioteker fra 8 om morgenen, og nu også på Silkeborg biblioteker. Og nu står en dagplejemor derude kl. 8 om morgenen og skal ind med børnene på biblioteket. Hun har glemt sit lånekort, og hvad så? Ungerne står der og er våde, og de skriger, og de har måske medpakket med os. De kan ikke komme ind på biblioteket, de har glemt deres kort, det har hun i hvert fald. Så kan hun nu her, lige inden for hoveddøren ude på Gjern bibliotek, fange den der QR-kode med sin mobiltelefon, og i løbet af 10 sekunder, så har hun hentet et lånekort ned på sin telefon, og kan så gå ind på biblioteket. Det er en succes, folk de forstår det her, fordi det er nemt, det er smart, og de har altid deres kort på sig. Vi har også lavet en statistik på det via Google Analytics, og vi kan jo se, at allerede den første uge, så er det sådan cirka 600, der har været inde og hente det her lånekort. Og jeg tror, det går sådan her, det går lige så hurtigt, som det går med udbredelsen af smartphonen også. Så vi er sikre på, at det her, det bliver en lige så stor succes, som de selvbetjente unge biblioteker er blevet det også. Det næste projekt, vi ikke er færdige med endnu, det er som sagt støttet af Kulturstyrelsens overbygningspulje, og det handler om at gøre telefonerne brugbare på biblioteket som betaling også. Står man nu ude på et af de åbne biblioteker igen og skylder 300 kroner og ikke får lov til at låne det ud, så kan man tage telefonen frem, betale den der bøde, ikke? Det bliver med det samme registreret ved bibliotekssystemet, så får man lov til at låne, fordi telefonen der har direkte forbindelse fra bibliotekets database over gæld, bøder og alt det der, og så ind i lånerens bank. Så det er rigtig smart, at man kan gøre det på den her måde. Det har været noget undervejs, det her projekt, fordi vi har været lidt ude i konkurrence med banker og teleselskaber, som jo har slået om, hvem der kom først med en smart og billig betalingsløsning på mobiltelefoner. Så vi har været indkaldt til nogle lidt andre møder, end vi plejer at være, når vi laver biblioteksprojekter, vil jeg sige. Der var ret mange jakkesæt omkring os på et tidspunkt i hvert fald. Men vi har i dag faktisk i det her projekt en færdig aftale med Nets, den der håndterer PBS-betalinger, at det er okay,
Og vi har lavet en løsning, der peger ned i bibliotekssystemet. Det er Axel, der har åbnet op for nogle ting, der gør, at vi kan kommunikere direkte fra brugerens dankortkonto ned i vores bibliotekssystem. Vi har blandt andet skulle have lov til at gemme noget historik på den her gateway, vi har lavet. Den her server, vi har lavet, der hedder BitPay, der håndterer forbindelsen. Vi vil ikke betale Nets 95 øre, tror jeg, der er, hvis man skal betale en lille bøde på biblioteket. Vi kan faktisk trimme det sådan, at betalingen først bliver udløst, når man har opsamlet en gæld på 20, 25 eller 100 kroner. Så ryger den afsted og bliver betalt med det samme. Det fungerer på den måde, som sagt, det er sammen med Herning, så her i testperioden, som vi er ved at gøre klar til, ind på bibpay.dk, der går man ind og vælger Silkeborg eller Herning Bibliotek, så går man ind og opretter sig som bruger til betaling på biblioteket, og tilknytter nummeret på ens dankort til ens profil, og når man så kommer ned på biblioteket og skal betale, så er det ligesom et rigtigt dankort, så skal man taste pinkoden, og så betaler man ved hjælp af telefonen. Ja. I kan se, at det er ikke en decideret app, vi har lavet. Det er, jeg tror, at bibliotekerne skal flytte sig væk fra det, der hedder apps, fordi app er ligesom en fast ting, som skal laves om fra grunden af. Hver gang man skal have en ny app, skal man have dyre folk ind over og skrive om på de her apps. Så for de mere nørdede, som vi gerne snakker med bagefter på standen også, så er det her lavet i noget, der hedder HTML5, som i virkeligheden er browserbaseret. Det betyder, at vi kan bygge det op i moduler, og hvis der skal laves noget om på det, for eksempel tilkobles på flere biblioteker, så er det en ret simpel ting at gå ind og lave om i selve den kode, der ligger bag det her program, som vi har lavet. Som sagt, så har vi i projektet clearet de aftaler og fundet ud af, hvordan vi kommunikerer med Axels bibliotekssystem, men vi giver selvfølgelig det her videre til alle jer, så I også kan integrere det med det system, det nu ender med, vi alle sammen skal snakke med på et tidspunkt. En del i det, det er også, at vi har lavet et åbent hul ind i den her BitPay gateway, der betyder, at alle andre, der laver betalingsydelser på biblioteket, det er lige fra dem, der skal have penge for print, fotokopier, kaffeautomater, bæreposer, hvis der er nogle biblioteker, der sælger billetter og sådan nogle ting der også, så går det ind i det samme system og bliver betalt via bibliotekets app fra bankkontoen og ind på bibliotekets konto. Og vi har selvfølgelig skulle skrive under på alt det, vi skal skrive under for, at det er sikkert, troværdigt, og vi overholder regler i datatilsynet og alt det her også. Så det kan lade sig gøre at undgå det her ressourcetunge arbejde, som bibliotekerne har med kontanter, når man benytter sig af det her projekt, som vi har udviklet her. Brugerne er glade. Super glade for, at det her det fungerer. Og personalet har tid til andre opgaver. Det skal man heller ikke undervurdere. Allerede dengang vi introducerede det selvbetjente bibliotek ude i Gjern, så fandt vi jo ud af, at over 55% af lånerne, de kommer der nok ikke, der er personale, for de kan selv finde ud af det. De skal bare ind og låne deres bøger og ud igen. Så personalet får tid til at lave alle de andre spændende opgaver på biblioteket, som skal til for, at vi kan lave et moderne folkebibliotek. Så det synes vi er rigtig godt i Silkeborg. For mig at se, så drejer det her sig om, ligesom med de åbne selvbetjente biblioteker, om at lave større tilgængelighed. Vi skal lukke biblioteket op for folk, når de har brug for os, og vi skal lave nogle smarte og tilgængelige services, der gør biblioteket brugbare døgnet rundt. Det skal være smart, det skal være sejt, og det skal bare virke fra starten af. Og vi vil meget gerne fortælle jer mere om det ude i vores stand herude bagefter. Og vi har jo også kultur med på årsmødet her, som også gerne vil fortælle om, hvad de kan hjælpe jer med. Men vi vil meget gerne, vi to der står fra Silkeborg, fortælle jer om, hvordan det virker i virkeligheden det her. Så I er velkommen bagefter. Tak for opmærksomheden.